velkommen til YouTube. Vi skal prøve, hvad skal vi bruge for det? Og lave nogle udlækre drinks. Yes. Og jeg tænker, at vi laver en video først med, hvor vi laver drinken. Og så uploader vi en video lige bagefter, hvor vi drikker den, så det bliver alt for langt. Yes. Så lad os komme i gang. Lad os komme i gang. Så vi har en størsteværelsesglas. Hvis vi tager to store glas deroppe. Nej, dem må vi ikke bruge. Nu må vi bare. Nej, fuck det. Bare tage de små. Ja, fuck det. Så er det bare en stor drink. Ja. Så du hælder lidt... Vi starter med noget lækkert appelsin. Hindbær. Appelsin. Hindbær. Ja, det er blandet. Så skal vi lige se. Det putter man lige i. Nej. Ikke for meget. Det skal være ikke være grundsmæk. Og så er vi lige lækker kærnemælk her. Det kan du lide. Ja, jeg kan godt lide det. Så hælder han det oveni. Ja, det kunne til at være godt der. Prøv lige, kan man lægge os til flade. Og så skal vi have nogle... Det der, det ligner sgu da ikke blomme. Ja, det ligner lort. Det ligner lort. Det er bare det. Hver vi ruder os ud i isvis. Ja, så tager vi lige lidt bolsjesaft. Nej, Tobias, det gider jeg virkelig ikke. Vi kan tage noget... Nej, det smager godt. Sofie, du skal ikke stikke fingeren ned i vores gas, vel? Kom så, film over på det. Vi tager noget margarine. Vi tager simpelthen med margarine. Det er det, der får smagen til at... Det er det, der får dagen til at smage dårligt. Jeg vil altså også Jeg have har en dårlig dag, så bare put margarine i. Ja, Det er det bedste. det er det bedste. margarine. Jeg kan ikke lide margarine. Fuck. Kan jeg støtte noget chips i? Vi har chips derude. Vi putter i. Sofie, film nu ned på det der. Meget citronsaft prøver jeg lige. Ja. Det er stærkt det der. Vi putter meget lidt i. Meget lidt. Sofie, du skal ikke smage. Sofie, film på det der i stedet for. Ej, det kommer til at blive det klammeste, jeg længe har smagt det her. Det skal bare være, den går fuldstændig agurk lige nu. Bare være med vand, Sofie. Tag noget mælk. Sofie, kom over. Tag noget mælk. Så jeg kan det Tag godt. noget mælk. Det hjælper. Nå, så går vi i gang igen. Så tror jeg, tænker jeg lige at finde noget, der er mega lækkert. Se, de proppede det i. Nissebajer. Vi skal have noget nissebajer. Nej, Tobias. Jo, Det må vi ikke drikke. jo, vi må. Jo, vi må. Tag en juletur på. 2 sekunder, jeg skal lige holde lige noget. Så siger vi toilettet. Vi går med. Sofie, smut. Film Vi på går det. med. Film på det. Hvorfor drejer du det rundt? Fordi det ligger oppe i toppen. Yes. Jeg vil lige have et eller andet, der kan afdæmme det her. Det smager fucking... Du skal jo ikke spise det. Hej igen. Undskyld. Hallo, du skal ikke... Nå. Okay, du der. Hallo, du der. Kamera. Cameraman. Får du med at spise for mad? Hallo, hallo. Okay. Jeg får det rygtigt. Oliver, han... Hælde på det der glas. Det ligger bare lidt rundt. Nu bliver det her, det bare ulækkert. Ordentligt rundt. Ordentligt rundt. Og klar. Ordentligt rundt. Hvad er det ikke kommet til? Ordentligt rundt. Ud over det hele. Det er dejligt, Mark. Ej, det er dejligt. Ej, jeg har ikke lyst til at smage det. Er det hvad? Det ved jeg ikke. Hvad er det? Det er det der. Jeg tager det lige til folk. Og nu skal vi så sige, hvad vi har i. Find lige alle ingrediensen. Ej, det er meget. Hvad skal jeg Så have? det står foran jer. Vi skal have... Jeg skulle have margarine i. Mælk i. Nej. Jamen, så skal Hvis I nogensinde... Hvis I nogensinde... jeg er lidt mælk. Hvis I nogensinde